We just like completed the Fort of Fortune, so yeah. Nej, det er bag. What? Som tydeligvis er ved at køre ham på gaderne, fordi han lige mistet et sejl. Når ender den chest, den ender muligvis over på den sloop derovre. Ja, det så. Ja. Kan du følge mig? Mm. Ud efter den der båd derude. Yep. I agree. Let's alliance and let's dominate. One exception. Du er en alliance. Jeg har ikke været inde og lege endnu. Du kan bare trække sejlet op og skyde dig ind. Det var ikke mig, der gjorde det der. Fordi nu skal vi til at smadre den. Right, take cover fire. Okay. Alt er tømt. Må jeg også godt komme ind? Nu kan jeg ikke se, når sådan et tog. Ja. Get one. Up til en. Okay, with the official sword lorder. Der er en makker der. Jeg ved snart ikke... Nå, det er fordi vores... Ja, man, I'm from the sloop. Please remember me. Ved jeg. Der er heller ikke noget loot herinde, nej. Det er all gone. Strip dust naked. Skal vi spørge dem, hvor alt lootet er? What the fuck is the loot? So all the loot is gone, or... Jeg er død med stranden. Jamen, jeg er ude på... Altså... Nå. Jeg har lige dræbt 2, mand. Du vil nok slå på mig. Det makes sense. Det er bare snakke russisk, tror jeg, eller noget. Drivit. Ja, ham han begynder at hit-rack helt vildt. Ej, okay. Ja, men det her spil, det er bare lovely. Det er bare lovely. Det spil, det er bare lovely. Det er bare lovely. Jeg elsker at spille det. Det er bare lovely. Hov. Det er vores marker. Ja, vores marker. Yes, vi samler. Okay, good luck, find the loot. Thank you. The loot. Okay. Окей, good luck, loot, я не дам, Okay. иди нахуй. Okay. He doesn't like you. Right, get the brick here. Okay, good luck trying to find loot. Oh. Already?